Hey YouTube, velkommen til, bare roligt, bare roligt, der er ikke noget galt, der er ikke noget galt, det er fordi jeg har fået fat i en pære, der på en måde kan lyse lidt smart, så den ikke er så skarp ligesom en almindelig pære. Den er lidt anderledes, den er sådan lidt mere anderledes, så der er ikke noget galt med jer, så det gør os lidt mere hyggeligt, i stedet for at sidde over, eller sidde hvor der er en normal pære, eller en anden pære, der kan skarpe farve, så den er lidt mere hyggelig, og ikke så meget lysende, når man ser for eksempel til film, eller tv. Eller bare se på tv, altså film, eller andre YouTube-videoer. Og jeg tror nok, den er kommet til at være noget lang, fordi jeg her i slutningen af februar, slutningen af vinteren 2021, starten af året, kom til at tænke om, at der er nogen andre YouTuber, der har lavet sådan ugenlig, eller månedlig, eller daglig togspot. Jeg tænkte, måske på noget, skulle måske jeg til at prøve at arbejde lidt med. Så jeg har heldigvis i for både januar og februar i 2020 fanget tog lidt rundt omkring, eller mange andre samme sted, fordi jeg synes bare, det er et godt togspot. Og ja, som igen, mange steder måske, samme sted og samme tog, men samme tog. Og jeg ved godt, at nogle steder kan være samme position, men det er bare fordi, jeg synes, det er et godt togspot. Sådan et flot sted, så jeg har haft mulighed for at fange tog, måske mange andre sammen. Men det er mere at nyde dem, inden vi har dem. Jeg ser i lyset, det bliver måske lidt mere anderledes nu, hvis jeg prøver at gå tilbage helt fra starten af videoen og sådan nu. Fordi den der, den lyser lidt mere op, den der begynder at være lidt mere anderledes, rundt den der. Så, men det med togspot. For eksempel Y-togene oppe i Lemvig ved LTJ-dog. Hvornår er det slut med Y-togene? IC3-togene. IC4-togene, hvornår er det slut med dem? Vi har jo stadigvæk de der ER-passagertog, og vi har stadigvæk vores elektriske tog endnu. Her i januar og februar måned har det ikke kunne lade sig gøre for mig at fange en Vectron. Jeg har ikke set dem nu, men på et tidspunkt, så skal jeg nok fange dem. Jeg skal nok fange dem, bare roligt. På et eller andet tidspunkt, så ser jeg en. Det er noget, der har været mest stille for mig, eller mest sjældent, men også ret fantastisk, at jeg fangede den. Det er to gange godstog koblet sammen med en lang vognstamme. Jeg så dem også i stedet, så det var der, hvor jeg synes, det var lidt smart. Og så nogle dage efter, så fangede jeg den med et godt togspot. Og det er et togspot, jeg rigtig godt kan lide. Så jeg håber, I vil nyde videoen. Og I har jo selvfølgelig jeres togspot, og der er selvfølgelig togspot-muligheder mange steder. Lovlige steder, vil jeg understrege. Nyd videoen, og ses vi igen i en anden video. Hvis lige husker ned og like, eller tryk på subscribe, og husk at stå på klokken. Og ses vi i næste video.
tjekke ud.